Lad os høre, hvad Henrik Sass Larsen har at sige til situationen. Jamen altså, modsat kloge rapporter fra Ekstra Bladet og andre, som allerede ved, hvordan tingene ser ud, så er jeg med ydmyg indstillet. Okay. Hvad bygger du det på? Det er jo lige nu så, at det var 93 i blå favør. Eksempelvis, at jeg er mere ydmyg indstillet, og generelt venter indtil, at vi har til alle stemmerne op. Men lad os nu antage, at de her tal, de holder i en eller anden retning, Henrik Sass Larsen. Hvad betyder det så? Hvad er det for en situation, Socialdemokraterne står i som et styrket parti, Folketingets største, men eventuelt uden en regeringsmagt? Det var meget at bede om at gætte på, ikke? Men det er jo sådan, at vi vil til enhver tid ærge os over, hvis vi ikke får lov til at fortsætte med at have regeringsansvaret. For vi synes, vi har gjort det godt. Og jeg synes, vi har leveret et fint resultat til at bringe Danmark videre. Og så må vi jo så se, om hvad vælgerne konkluderer. Og så må vi jo så efterfølgende sætte os ned og tænke igennem, hvorfor man ikke vil give os ansvaret fortsat. Det tager nok noget tid at komme i bund med den snak, men så må det jo være. Men nu er det jo ikke endelig opgjort endnu. Der mangler alle de store byer, og der er 3 mandater, der skal flyttes, ifølge TV2's prognose. Jeg ved, der er mange prognoser, der kører, men lad os nu tage den, når vi er færdige med optællingen, ikke? Mener I to, at Helle Thorning-Schmidt kan fortsætte som formand, hvis regeringsmagten ryger, men Socialdemokraterne går fra? Lad os nu få valget endelig afgjort, inden vi tager videre skridt i forhold til det.